Torik og Navring, det er en film og en historie om, når drenge bliver mænd. Jakob, han fortæller, at han synes, at Katjakina er sexet. Jeg synes, du er lækkerst af mænd. Brad Pitt? Så kan man også nogle gange føle sig meget lost. Og det tror jeg, det er også det, Jakob han oplever i filmen, da han bliver forelsket. At det kan være svært, hvis det kommer ud på nogle punkter, hvor han ikke selv kan styre det helt. Kærlighedsforholdet til Jakob, der har Mathilde nogle lidt voldsomme reaktioner nogle gange til nogle af de ting, der sker. Var du plat? Og det tror jeg har enormt meget at gøre med de forventninger, hun egentlig har til det der forhold. Og det kan jeg egentlig godt kende lidt fra mig selv. Han går lige store bryster. Han er en dreng, der går ind for det der med store bryster. Og kigger meget efter dem. C80. Hvad? Jeg brysterne. Den chance, Bo har i dag, det er, at der er fodboldagenter ude for at se ham. Og han kan henholdsvis, han er meget, meget dygtig i filmen til at spille fodbold. Han har henholdsvis en chance for at komme til AGF eller Silkeborg. Men det er jo, altså, vi har jo ikke taget fodbold på grund af fodbold England eller på grund af noget andet. Vi har taget fodbold, fordi fodbold det er jo ligesom fodbold, det er jo ligesom kærlighed, ikke? Eller ligesom sex, ikke? Det er sådan en følelse og stor pinlighed og stor humor. Skal du have det på dit kort? Filmen i grove træk handler om de her tre drenge og den her pige, som det hele også cirkulerer om. Mathilde går i klasse med de tre venner, og hun er en god og tænksom pige, men hun er faktisk lidt ensom i den klasse der. Og så mangler vi bare lige den ikke nærværende Jakob. Det er Mathilde. Det er Jakob. Hej, det er Mathilde. Ligger du i seng? Og Jakob han er meget tilbageholdende i forhold til for eksempel Bo. Og han går i klasse også med alle tre. Og spiller også på fodboldhold sammen med både Mikkel og Bo. Husk, der er kamp i morgen. Den er vigtig. Der er kamp hver dag, Jakob. Jamen, jeg spiller Bo i filmen, som er den fandenivoldske og impulsive dreng, som følger sit ego. Men han ryger ud i noget kasseri, og altså ja, så går vejene, så skiller vejene sig, så han kan ikke rigtig finde ud af, og er ikke voksen nok til at gå den rigtige vej, som egentlig var hans, som egentlig skulle være fodbolden. Mig og Jakob, vi kan bare tage med til den her fest. Nej, det går sgu ikke. Det er Jacker, der kender ham. Det er sådan noget undergrund, sådan noget. Og I passer ligesom ikke helt ind der. Så det handler også om prioritering. Og hvad der kan komme ud af det. Hvordan folk selvfølgelig tager det. Med vennerne på den ene hånd, som synes, at alt ens tid skal rettes over mod dem. Og kæresten på den anden hånd, som synes, at alt ens tid skal rettes over mod hende. Undskyld, fordi jeg er sådan, som jeg er. Bare undskyld, hvad fanden er det, jeg skal sige? Det er bare ikke godt nok, Jakob. Jeg hedder Jakob Krarup. Jeg er 19 år og har nummer 62. Hey, goddag. Jeg hedder Siren Bjørn Melville. Og jeg er 17 år, og jeg har nummer 17. Jeg tror, vi kaster 800 drenge. Det er egentlig ikke så meget, men 800 drenge. Og et par hundrede piger, tror jeg. I løbet af det halvt til et helt år.
Og så ender det selvfølgelig med, at hovedrollen bliver Jakob, som jeg kender i forvejen. Ja, jeg kom med i filmen ved, at jeg kender Ove i forvejen fra tidligere. Fra en tidligere film. Derfor havde jeg så også fået nogle forskellige ting at vide omkring den film her, da han skrev manuskriptet. Og så en dag så spurgte han, om jeg ikke kunne tænke mig at prøve at komme til casting på den. Er det okay, vi prøver at lave nogle briller? Ja. Hvor sender jeg kasserne hen? Granda. Det var vigtigt for mig at se, at de kunne bære fantasien hele vejen. Og især med Jakob, som jeg også kender privat, var det meget vigtigt for mig, at de ting, som jeg lærte ham, da han spillede Anton, som var nogle meget intuitive ting, som var nogle ting, en skuespilleteknik, der kommer meget indenfra, og som man jo ikke var bevidst om. Jo, det var han til en vis grad, men han var ikke super bevidst om det, da han var barn. Og det er kun godt, det er en kæmpe forlæg at være bevidst om, hvordan man spiller. Ja, den rød ikke. Okay. Kom der meget tvivl, da jeg fik at vide, eller da vi efterhånden var kommet så langt inde i prøveforløbet, hvor man efterhånden, hvor det var blevet seriøst, hvor man var en kandidat virkelig til at få rollen, jamen så var det meget tvivl om jeg havde lyst til at tage den også, fordi jeg kan huske fra tidligere, at det var meget hårdt, at det var meget intens forløb under selve optagelserne. Marie fandt vi, det var en sjov ting med Marie. For hende fandt vi også på et gymnasium, hende fandt vi på Katedralskolen her i Aarhus. Og så skete der det, at jeg skulle på toilet i en dansk time. Og jeg gik på toilet, og så kom jeg op ad trapperne. Forbi det klasseværelse, hvor vi holder casting. Og så sagde de, hey, du skal komme til casting, eller vi vil gerne se dig herinde. Og så sagde jeg, ej, det kan jeg ikke, jeg har dansk, og jeg tror ikke, at jeg vil få tid til at være med i en film. Og så blev jeg alligevel sådan lidt, jeg kunne lige så godt stå og snakke lidt med dem, i stedet for at gå til dans. Og så spurgte jeg sådan, hvor omfattende det ville være, og, sådan, og så sagde de, jamen det kræver ikke noget at gå til optagelsesprøve, du kan altid bare prøve. Og så tænkte jeg, okay, så kunne jeg slippe for lidt dansk. Så vi får logget hende ind, og hun laver en skøn casting. En af de bedste første casting, jeg har set nogensinde. Bare lav det sejeste, du kan. Okay. Værsgo. Tak. Det er nok der, jeg skal være på et landshold, hvis jeg skulle være der. Det var nok til målmanden. Ellers, jeg er fem her. Det er fordi, vi skal lige øve de der, lidt af de der scener igen, i hvert fald. Og det er fire uger siden, vi begyndte. Hvor jeg fik besked om, at der kom tre skuespillere ned og trænede med mine drenge. Og i starten så var vi sådan lidt nervøse for, hvordan det skulle gå, hvordan de skulle falde ind i truppen. Men det er gået let. De er faldet godt ind, og drengene har taget godt imod dem. Og det har været sjovt at have med dem at gøre. Det var fandme sjovt, fordi at der er så meget forskel på os tre. Ja. At Sejren i forvejen, han kan virkelig finde at spille fodbold, og hvad det hedder også. Træneren blev også imponeret over det sted, og så er det sådan lidt, også to som sådan lidt mere sådan, ja okay, ja, vi prøvede os lidt meget med. Ja, der rammer jeg så bunden på det punkt der med fodbold. Vi er faktisk rimelig imponeret over, at Jakob, nu klassificerer han også sig selv som værende på mit niveau til fodbold, hvilket er meget, meget lavt. Men Jakob, han kom faktisk ret så godt rimelig hurtigt efter. Esme, han står på mål i filmen. Det vi startede, det var Esme elendig til at spille fodbold. Ja, det rinder. Han udviklede sig meget. Ja. Det gjorde han. Så da vi sluttede, var han ikke elendig. Og så skulle han så skyde på mål, og jeg skulle så blive ved med at gribe den her bold, skubbe den ud til siden, og gribe den ind til kroppen, støvsugeren tændt, sådan noget, som man sagde. Der er en, der forstuer et eller andet, inden vi... Og jeg kastede mig ud, og så tror jeg nok, det er meningen, at man skal gribe den sådan med begge hænder, sådan godt så lige plantet på siden af den, men jeg greb den sådan her, sådan... Så bolden den kom ind her, og så
det der skete, det var, at mine fingre reagerede ved at gå herom. Men det er jo klart, der kommer altid et eller andet. Der skal altid komme et eller andet, lige før man starter. Så et eller andet, det går galt, det går galt. Det skal der komme, og så skal man bare tage det roligt, det skal nok gå. Han var helt op at køre over det, fordi at nu var det jo snart, som at det var, at vi skulle til at optage, og jeg kunne ikke løbe rundt med sådan en kæmpe pølse på fingeren, hvis vi skulle spille kamp og sådan nogle ting. Så han havde den her transportable skinne til at tage på, når optagelserne var slut. Så det gik fint. Vi har blandt andet trænet de øvelser, vi har haft i filmen her, nogle opspil, som jeg har lavet sammen med instruktøren, som vi har skulle øve nogle gange til træning. Så både spillerne og de tre hovedpersoner havde en fornemmelse af, hvad der skulle ske, så optagelserne kunne blive nemt og hurtigt. Se, hvad jeg fandt ud i busk. Kom, selvfølgelig vil jeg lige hjem. Det er lige den alder, hvor de skifter fra at have det nære venskab, som tre drenge, og hvor, at hvis den ene bryder ud af det venskab, f.eks. via kærlighed for en kæreste, jamen så er det, at det slår endnu hårdere end noget andet, fordi at de to andre hele tiden holder fast i, vi skal altså holde fast i det venskab her. De gnidninger, der sker, det er jo ikke, det er jo ikke smertefrit, det der med, at de vokser fra hinanden. Altså, det er jo ikke sådan... Det er jo ikke bare noget, man erkender. Det er jo noget, der altså, bliver sat for en, kan man sige. Ikke? Så selvom de ikke har lyst til at erkende det, så sker det alligevel. Og så kan man mærke svigtet på den måde. Ens bedste venner, for eksempel. Ikke? Hvis man har haft dem, og man har lavet alt sammen med dem. Så er det sgu også svært at give slip, synes jeg. Mm. Give slip og erkende, at man faktisk er vokset fra hinanden. Og der er det fuldstændig samme situation. Der var det også sådan to venner, jeg spillede fodbold med, ikke? Og så derfor kan jeg sagtens se det i forhold til den her film. Jeg kan sagtens se det der med, at jeg havde to af mine bedste venner, jeg spillede fodbold med, hele vejen op. Men så kom vi bare på et tidspunkt, hvor jeg skulle på efterskole, og de skulle blabla og sådan noget der. Og når man så mødte dem igen, så havde jeg stadig koncentrationer med dem, fordi det var svært at erkende. Jamen altså, prøv at høre. Ja, du har udviklet dig, og jeg har udviklet mig, og du har udviklet dig. Og det synes jeg den dag stadigvæk det er. Så det er svært at erkende, at det faktisk sker. Ja. Altså herovre, ikke? Så er det altså nu, Jacob, ikke? Det er umiddeligt, man gør en brænde, som det gør nu dine øjne, ikke? Det er altså, at det er nu eller aldrig. Selvhenter. Tak! Tak! Det var så godt. Undskyld, det var ikke for at forskrække dig. Undskyld. Dig og Jacob, er I stadig kærester? Krig og kærlighed, der gælder alle knep, ikke? Ja, men det er også bare det, man ser, lige præcis, at man ser det i filmen blandt mellem Mikkel og Jacob, at der skal simpelthen så lidt til, at... Ja, fordi okay. Mikkels drejning, den er rimelig vild med det der, med han siger for eksempel, at Jacob har forresten sagt, at... Han ikke synes, du ligger. Har han sagt det? Altså, det er jo ikke noget, han mener. Det er jo bare fordi, at nu er chancen der for ham, ikke? Og så lige pludselig, ja. så er det sgu lige meget, hvad... Han tænker ikke på, hvad han har haft sammen med Jacob, ikke? Ikke i det øjeblik i hvert fald, fordi så havde han ikke gjort det. Jacobs syn på venskab i filmen, det er jo meget, at han præcis skal holde sammen på dem. At det, altså, det skal også være de der trygge rammer helst. At det ikke må blive splittet op, og det er også der, han får et problem, når det er, han bliver forelsket med Mathilde. Fordi at han ved, at Mikkel har haft det sådan tidligere. Og det betyder, at når han bliver forelsket med Mathilde, så kommer der svigt over for vennerne.
Jeg er bange for, at jeg mister. Lige for hjælp, du har brug for din bedste ven. Hvor er din bedste ven? Og det er faktisk ikke sådan, at jeg snakker sådan med din bedste ven. Har der ikke været? Hvorfor var han ikke, da du ringede? Hvorfor er han ikke bare for dig? Så nu er du gået hen, og du er gået gennemblødt. Vi skal da for meget mere hoved, end du er faktisk. Bare lige et par ture igen, Jacob. Arlen! Årh, kom! Ja, det er godt. Det bliver bare rødt. Hej. Hej. Er Mikkel hjemme? Nej, han er ikke hjemme. Lige nu. Ja, det er jo, hvis jeg skal være helt ærlig, så er det min yndlingsscene i filmen. Fordi at den er bare så stærk. Og det er jo sjovt med Jakob, ikke? Altså, jeg elsker Jakob, men hold kæft, man. Vi har skide bukser med en scene der. Altså, i positiv forstand. Når jeg så tænker tilbage på, hvordan det var at lave, jamen, så var det jo ikke, altså, jeg havde det vildt dårligt at lave den. Virkelig, virkelig. Altså, jeg synes, det var så syret at lave sådan en scene. Men når jeg så tænker tilbage på det, så er det ikke, altså det er egentlig ikke så galt, altså. Det er jo også ligesom mange af de andre ting, det er jo meget den der teknik, som man skal finde ind i. Og den var ret speciel at lave. Blandt andet fordi, at der i virkeligheden er så stor aldersforskel. Men også, at der skulle man virkelig åbne sig meget op. Fordi at Jakob i den scene skulle være så ked af, at han skulle være så såret. Altså han også skulle være meget lidt påvirkelig på den måde. Det var en ret svær scene at få til at fungere. Men jeg kan godt lidt spille på den akavhed, der er i scenen. Fordi de søger egentlig ikke rigtigt, at de skulle være sammen. Men bare, at der skal være en eller anden at søge tryghed på et eller andet punkt. Fordi at det er så gået så meget galt for Jakob på det tidspunkt. Har jeg ikke verdens største næsebor? Jeg har verdens største næsebor. Det er den sidste dag. Ja. Få knus. Klarer du rigtig flot. Vi ses til premiere. Gør du det? Ja. Jeg er en pæn helt tydelig. Nej, vi vælger ud igen. Festen er aflyst. Er Mikkel eller Jakob der ikke? Mikkel er ikke. Og Jakob gik med sådan en højt lyshøjet pige fra 3.G. Jeg tror, det var god. Må du lige prøve at vente dig i front mod dig? Ja, ikke? Vil du have kaffe? Åges måde at bevæge sig på? Nej. Åges måde at sige replikker på. Så er der nogle meget specielle bevægelser og munden, ansigtsudtryk, når han skal instruere. Jeg kan godt prøve at lave et lille eksempel. For eksempel, hvis han vil have, at man er lidt ked af det, så kan han gøre sådan, ligesom han gjorde i den sidste scene. Så kan han gøre sådan her. På væggen hænger tjukt med billeder af folk, som har gået ned, men som ingen ser igen. For Marcello sin kælder er ingen vanlig kælder. Der har været 100 mand dernede på en gang. Står et bord midt på gulvet, midt på bordet, en revolver. På den står det made in Hong Kong. Halleluja! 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 Det, at han forventer så meget, altså med, at vi giver så meget selv, det betyder jo også, at vi på den måde også bliver, kan, ved ikke, kan du huske, at vi bliver så meget mere, så meget selvkritiske. Og jeg tror, vi kommer, også to i hvert fald kommer til at sige det lidt for meget højt. Ja, det kan han ikke så godt lide. Periode, det kunne han ikke så godt lide. Ej, så bliver han sur. Jeg synes, han giver en energi, som giver en lyst til at lave det her. Altså, når Åge springer rundt og med hans umådeligt kejtede krop, nogle gange, når han laver de der badutspring, eller hvad han ellers laver, så får man, så selvom det ser åndssvagt ud, alle de der ting, så får man selv lyst til, altså jeg fik i hvert fald lyst til, så gør vi det her, så laver vi den her scene, og så giver man lige lidt ekstra, og kører sig selv lidt op for at kunne lave det der. Man, altså jeg blev sådan helt revet med nogle gange, så jeg bare kunne finde den følelse, som han viste med sin krop. Men det er også fordi, de roller vi spiller, det er jeg helt sikker på, at Åge,
Det er altså meget sig selv. Det er de roller, han gerne vil have som ung. Altså. Og så er det måske hans venner, som han så også bruger som os, for eksempel. Ikke? Altså, man føler, at han havde oplevet de personer, er det ikke rigtigt? Altså, jo, meget. Man føler, at han kunne sådan... altså, selvfølgelig var det ikke sådan, nu havde han personen inde i hovedet. Det var det nemlig overhovedet ikke. Det var sådan, at, at vi hjalp hinanden med at finde personer. Helt klart den bedste, du har lavet. Ja. Du er ikke klart med også i billedet. Der var en scene, jeg skulle lave med min mor, som... hvor vi så fik at vide, at den var egentlig blevet rigtig god, og så fik vi at vide bagefter, at, at kameraet havde været uskarpt eller sådan noget. Og så var en elev nu taget hjem, og så var Ove nødt til at, spille an i den der scene. Og det var en scene, hvor der var ret mange, sådan, det var en følelsesladet scene faktisk. Så det endte med, at Ove tog Annes trøje på, og så skulle han sidde over for mig ved køkkenbordet og sådan gøre, ligesom hun gjorde. Sådan. Og så skulle jeg blive ked af det over for Ove i stedet for Anne. Det var meget mærkeligt. Altså, du har mange interessante sider. Jo, jeg har en utrolig, kvindelig side, som han som virkelig fik, som virkelig blomstrede i den her scene, og det var lidt svært at tage til hjælp. Tak til prøven. Hæver alt. Jamen altså, den første år snakkes mig af fryg. Pissekoldt. Så er det stadigvæk. Ja. Ej, men det har været, altså, det har været mega koldt. Det var virkelig vildt. Det er mig. Jakob først. Hold træen sammen. Men, det er mit sæt. Jeg kan ikke mærke en fed, så jeg, og det har jeg ikke kunnet de sidste 3 timer. Så det er jo ikke så galt, altså. Det er mig, der flyder koldt på bunden. Dagens program i det her i eller i den her vidunderlige tåge. Så mange er jo, at i sin 78 sidder Jakob et sted i træet med sin mobiltelefon og dirigerer Mathilde. Klop. Kommer et godt hyl, Marie. Jeg er forbi det røde hus også. Kommer så ud af togen, som forhåbentlig ser cirka ud ligesom nu. Og står af cyklen og er her på foden af bakken. Kigger glad op på Jakob. Går op til ham. Jakob springer ned. Går han ind. Og som jeg har demonstreret med Hansen der. Så får han ligesom en med i, den her super lækre landing. De ruller lidt rundt. Og kysser eventuelt. Når man er så ung og i den der alder, så bliver det meget sådan, så bliver man sådan virvlet ind i den der forelskelse. Jeg tror, det er meget det der med, at man har nogle forventninger til, hvordan et forhold skal være. Hvordan skal det hænge sammen? Hvad forventer man, at den anden person skal sige hele tiden? Og hvis man ikke lige siger det, som den anden person gerne vil høre, jamen så går det galt. Ja. Lige præcis, fordi det er måske første gang, at man virkelig er forelsket for det, eller rigtigt, ikke? Det handler også meget om det hemmelige i det. Det er jo helt vildt spændende, og man sprudler af alle de her mange forskellige følelser, ikke? Så man ikke rigtig, man har hverken kontrol over, og man kan heller ikke helt finde ud af, hvad det helt præcis betyder, vel? Fordi at mange af dem er noget, man begynder at føle for første gang, så man bliver meget usikker på sig selv. Hvordan er det så at have lavet sin sidste optagelse? Sin sidste film, var du ved at sige, ja? Nej. Tak for det, så er det lidt godt. Hej.